Jeg kigger på fugle, hvorfor ikke? Når de sidder på min hæk. Jeg kigger på fugle, hvorfor ikke? Måske om lidt er de væk. Jeg kigger på fugle, mest torsdag, mest fredag, mest lørdag og... Alle discipliner i gymnastikken: måttespring, trampolinspring, rytmisk gymnastik, redskabsspring. Periode med grundspring, styrke, spændstighed, masser af positioner for at få indarbejdet. Hej Thomas. Hej. Jeg skal tage en interview af dig. Ja. Hvor skal det være at bo i en højskole i Danmark? Jeg synes skolen meget godt, og jeg har det godt i skolen. Hvor er det socialt liv? Socialt liv er meget godt. Nu skal vi se på en skirejse. Ja, ni hao. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now. Og nu skal vi se på den Spring Pride træning med Ollerup. Stop talking all that jazz. Sådan. Jeg kigger på fugle, mest torsdag, mest fredag, mest lørdag og jeg siger, hvorfor ikke? Måske om lidt er de væk.